Goddag og velkommen til det her webinar, der skal handle om partnerskaber og partnerskabsstrategier. Gennem de sidste 20 år har partnerskabet og partnerskabsstrategierne i IT-industrien udviklet sig fra sådan rudimentære videresalgsstrategier til egentlige dybe partnerskaber og samarbejdsaftaler. Derfor har vi også hos IDC interesseret os for det her i ganske mange år efterhånden. Og i efteråret, der lavede vi sammen med Microsoft et survey på verdensplan omkring partnerskab og rentabiliteten og væksten i at deltage i partnerskab sammen med Microsoft. I Europa havde vi yderligere mere end 50 dybdegående interview med partnere, og det er IDC's europæiske research practice for partnerstrategier og partnerøkosystemer, der har lavet surveyet, og det er de findings, vi skal kigge på i dag. Jeg hedder Jan Horsager, jeg er Research Director hos IDC i Norden, og mit team her i Norden arbejder med at kigge på markedsanalyser for IT-industrien, men også teknologianalyser, og også hvad er det egentlig, der er outcomet for brugerne, altså for jeres kunder, og dermed også, hvordan er det, partnerskabet skal hænge sammen for at levere mest mulig værdi til kunderne. I løbet af den næste cirka 20 minutters tid skal vi kigge på, hvordan er det partnerskab hos Microsoft har udviklet sig. Hvad er det for et marked, vi kigger ind i Danmark? Og så dykke lidt ned i selve surveyet og kigge på, hvad er det for nogle forretningsmodeller, der ligger omkring partnerskabet og partnerskaber med Microsoft. Og endelig så kan vi selvfølgelig samle lidt op på til sidst, altså sådan den samlede værdi og hvad er anbefalingerne set fra IDC's synspunkt. Men lad os kaste os ud i det og starte med at kigge på, kan man sige, partnerskabet og udviklingen af Microsoft partnerskab. Når vi går ud og laver sådan nogle survey, så spørger vi beslutningstagere her i IT-virksomheder, som kunne være partnere med Microsoft. Vi har talt med over 800 i Europa, og mere end halvdelen af dem, altså 53%, er allerede Microsoft-partnere. Og går vi ned og tager dem, der allerede er partner, jamen så siger 50% af dem, at Microsoft er deres mest strategiske partner. Og det er selvfølgelig et rimelig væsentligt engagementsniveau, men det er nok også vigtigt at se på, at når man kigger på dem, der ikke har et aktuelt samarbejde, jamen så er der altså også en god del, der siger, at Microsoft er den første leverandør, som de ønsker at samarbejde med. Helt overordnet, så har vi 3 væsentlige indsigter, som jeg godt lige vil fremhæve fra det her survey. Først og fremmest så handler det her om, at når partnere skal kigge på de økonomiske resultater, så varierer de altså afhængig af forretningsmodellerne og aktivitetsniveauet. Den næste ting, som jeg synes er ret væsentligt, det er, at den økonomiske værdi af partnerskabet med Microsoft, det vokser og endda betydeligt i takt med, at man har fokus på IP, altså på egen udvikling og at tilføre værdi til det partnerskab, som man har. Og endelig så handler det om dybden af engagementet. Altså jo dybere engagementet er med Microsoft, desto bedre bliver det økonomiske resultat. Metodisk så har vi kigget på, delt, skal vi sige, partnere op efter, hvor er det den største del af deres omsætning kommer fra, når vi ser på den forretning, de har sammen med Microsoft. Og vi kigger på det, som siger, jamen okay, for hver dollar Microsoft omsætning, som I skaber eller har, hvor meget kommer der så til jeres egen forretning? Og på den baggrund har vi ligesom kigget på, hvad er det så for nogle områder, typer af forretninger, hvad er det for nogle aktiviteter, som man har som partner, og kunne dele i 3 hovedgrupper, altså sådan den videresalgsbaserede, der hvor det er ren videresalg, den servicebaserede partner, hvor det handler om at skabe services ved siden af eller ovenpå Microsoft-løsninger, og så endelig den softwarebaserede eller udviklingsbaserede partner, som skriver kode, men udvikler løsninger, software, som kan ligge omkring de løsninger, som der bliver solgt fra Microsoft. Og der er ingen tvivl, når vi kigger på det her, som er det europæiske resultat, at det er
det softwarebaseret, altså udviklingsbaseret, det udviklingsbaserede partnerskab, der giver mest. Tilbage til indsigten om det her med IP. Det er altså markant, hvad vi kigger på her. Og det er selvfølgelig et valg, men det her det er altså en meget klar tale fra surveyet. Hvis vi kigger ind i markedet, hvad er det for et marked, som vi står overfor, og som vi har med at gøre, når vi kigger på 2023, jamen så er det udsigten til recession, som fylder rigtig meget. Mere end halvdelen af de europæiske, altså de her, den totale mængde, vi har talt med i Europa af IT-virksomheder, de venter, altså de ser den her usikkerhed som følge af pandemi og krig og så videre. Og 61% siger altså, at de forventer, at netop deres land vil opleve en recession i det kommende år. Lidt kontrast til det står det så faktisk, at når vi så kigger på den økonomiske udvikling sammenholdt med forventningerne til, og det vi har set, det den faktiske IT-investering i Europa, jamen så ser vi jo et billede, hvor investeringsniveauet ligger komfortabelt højere end den økonomiske vækst. Så det vil sige, at på den måde har IT-udviklingen bidt sig fast. Digitaliseringen forsvinder ikke. Vi er forbi det point of no return, hvor virksomhederne vil skære voldsomt på IT. Der er brug for det for at komme videre. Der er brug for det for at udvikle virksomhederne. Og hvis vi vender blikket ind til Danmark specifikt, jamen så kan vi jo se, når vi kigger på det samlede IT-forbrug i Danmark, så kigger vi jo på en sådan gennemsnitlig vækst i perioden fra 2021 til 2026. Det er typisk den 5-årige forecastperiode, som vi arbejder med i IDC. Jamen der kigger vi på 6,4% i sådan gennemsnitlig vækst. Det er jo så der er markant forskel på, om vi taler om software, services eller hardware, som det fremgår her. Og yderligere, hvis vi zoomer ned og kigger på cloud-området, altså de cloud-leverede services, jamen så er vækstraten jo helt op på 23% i gennemsnit over den her 5-årige periode. Og det er jo altså markant mere interessant også at komme ind og sælge i det område end andre områder, hvor væksten er og vil ses som betydeligt lavere. Og partnernes take på det her, Fellowmind har vi her, Delegate har vi her, Maj Seidvik fra Fellowmind taler om, at værditilbud baseret på at skabe forbundne virksomheder, det er ligesom det change og den udvikling, der sker i deres viden, og det er det, de har brug for hos en partner, kan supporteres og understøttes. Hos Delegate, jamen der er det opfattelsen af, at partnerskabet er med til at bringe rigtig mange forskellige ting, altså mangfoldighed, inklusion til ESG-mål, og hele den udvikling, som også forandrer sig her, skal også være en del af det samlede tilbud, som partnerskabet kan give, for at virke i forhold til den forretning, som de to partnere her giver udtryk for. Og hvis vi samler det sammen, hvad er det de danske potentielle partnere, de eksisterende partnere, og dermed kunderne, set fra Microsofts synspunkt, ønsker sig, jamen det er effektivitet og færre omkostninger i et partnerprogram. Det er agilitet og fleksibilitet, og så er det forretningseffekter. Og hvis vi igen kigger på det danske marked, jamen så kan vi se her, at det der med branchefokus, det åbner altså nogle muligheder. Når vi ser på altså omsætningsfordelingen for Microsoft partnere i Nordeuropa, og her Nordeuropa, det er altså Danmark, Finland, Holland, Island, Norge og Sverige i den her sammenhæng. Når vi ser på den nordeuropæiske konstellation, jamen så siger 41%, så har 41% af omsætningen hos Microsofts partner kommer fra det branchespecifikke, og de resterende kommer så fra noget mere horisontalt. Men hvis vi lige igen kigger over i cloud-baseret vækst
og kigger på tværs af de her primære brancher, og nu kigger vi på danske tal, jamen så kan vi jo se, at der er her er nogle interessante vækstrater i den gennemsnitlige vækst frem mod 2026. Altså igen, det der helt op i 20'erne vækstmæssigt, hvor vi kigger på både finansielle serviceydelser, uddannelse, centrale myndigheder, altså det vi vil kalde government, sundhedspleje, produktion og detailhandel. Så der er altså igen rigtig gode vækstsignaler, når vi kigger på cloud i Danmark. Og så hvis man sådan igen skal kigge lidt på det her med, hvad er det så, der kommer fra partnerne? Hvad er det egentlig, man får ud af det, når vi ser på Microsofts, eller den omsætning hos partnerne, som er relateret til det? Jamen, så kan vi se, at for de nordeuropæiske virksomheder, jamen, så taler vi jo altså om, at det er 81%, og at det vil vokse til 87% her i løbet af 2022. Så det er altså faktisk et tal for 21, og så forventningen til en vækst. Det er lidt mere end i resten af Europa, men ganske fornuftige tal. Og så tilbage til fokuset på de her, kan man sige, altså de her 3 typer af forretningsmodeller, altså videre salg, service og udvikling. Fordi noget af det, der er jo virkelig interessant her, det er jo at se på, hvad for en størrelse er det så. Og vi kan jo se, at den udviklingsgruppe, den softwarebaserede gruppe, som arbejder med at udvikle IP på den her måde, det er 55% af partnerne i det nordeuropæiske område. Service er 87%, og den mindste gruppe er videresalg. Men helt basalt set, så må vi også bare sige, at næsten 3 ud af 74% af virksomhederne har mere end 2 aktiviteter, når vi taler om partnerskab med Microsoft. Så er der forretningsmodellerne. Og hvis vi kigger lidt nærmere på det, jamen så kan vi jo se her, at igen, nu er vi nede i så lidt mere permanent at have et fokus på videresalg, på service og på udvikling. Hvad er det så, man får ud af det, når vi ser på de her 3 områder? Jamen, der kan vi igen se, at den margen, hvor det bedst kan betale sig, den ligger henne i udvikling, altså det softwarebaseret. Det er bestemt heller ikke dårligt hos service, det er heller ikke dårligt på videresalgssiden, men det er på udvikling og det softwarebaserede, at der er den største margen. Det er så i øvrigt også der, hvor der forventes, altså når vi spørger partnerne selv, og når virksomhederne selv skal vurdere det, det er også her, det forventes, at der kommer den største omsætningsvækst. Så på den måde så hænger tingene selvfølgelig sammen. Og hvis vi så tager den yderligere et skridt ned, fordi nu vil det så være interessant at se på, jamen hvad er det så, det betyder, det her med IP i forhold til den egentlige omsætningsvækst, ikke? Så kan man sige, og hvor meget skal der til, når jeg siger, at der faktisk er ret mange, og altså helt op mod 3 ud af 4, som siger, jamen okay, vi har mere end 2 aktiviteter, når vi kigger på Microsofts partnerskabet. Jamen så kan vi sige, at omsætningsvæksten her i forhold til investering i IP, når vi ser på den, så kan vi sige, ligger du mere end 10% på i IP som aktivitet, altså det her med at være softwarebaseret, jamen så når du i 2021 på en omsætningsvækst på 21%, og forventningen hos de her selskaber, som arbejder med IP, som altså den del af partnerne, som arbejder, som er softwarebaseret, som arbejder med at udvikle IP, og altså ligger mere end 10% af deres investering her, så er det altså, eller ligger mere end 10% af IP-udviklingen, i IP-udvikling, jamen så er det altså også her, der er den største omsætningsvækst, helt op mod 29% forventes i 2022, undskyld.
Og det er jo altså igen Fellowmind, Mark Seibach her, som understreger det her med, at den udvikling, det faktisk at kunne gå ind og arbejde med IP og endda sælge det til andre Microsoft-partnere, er en del af den fleksibilitet og en del af det, der gør, at samarbejdet bliver dybere, og at vi også flytter os ind i et sted, hvor vi virkelig kan kalde det partnerskab mere end blot samarbejde. Serviceydelser, når vi kigger på IP, er der, hvor den største værdi ligger, når vi spørger partnerne. Altså, hvad er forholdet mellem IP-udviklingsinvesteringerne på tværs af områder, og det her er så europæiske tal, og der kan vi sige, at det er det at lave, kan man sige, modeller, metoder til at arbejde med consulting og professional services, som skaber den største værdi, når vi ser det fra partnernes synspunkt. Stærkt efterfulgt i øvrigt af software as a service, og dermed af software, som kan leveres som cloud-løsninger. Og det andet, kan man sige, det andet kernepunkt, jeg starter med at tale om, det her med det dybere engagement, jamen det ser vi også, når vi går ud og stiller det her spørgsmål om, hvordan ligger det med indtjeningen, og hvordan ligger det med den forventede vækst i år 2022. Jamen der kan vi så se, at har du en Microsoft-relateret forretning, jo højere, kan man sige, og dermed jo dybere samarbejdet er, jo større en del af omsætningen, der kommer fra Microsoft-relateret forretning, jamen altså jo bedre bliver din indtjening. Og det samme gør sig gældende på den forventede vækst. Jamen jo højere eller jo dybere dit engagement er, desto mere vokser, desto større er forventningen til vækst i 2022. Så er der den del, der handler om, kan man sige, altså det her med, at selve resultatet er at sælge sammen. Vi kan kalde det samsalg på dansk, og det er jo selvfølgelig en del af det at være partner, og det er det, at når først man er i gang med et partnerskab, jamen så samarbejder man. Her er det bare helt klart, at det at sælge sammen, det er både omsætningsvækst i forretningen her og nu, og det er også det, der skaber den bedste forventning eller højeste forventning til omsætningsvækst. Så hvis vi så skal kigge på det specifikke, den specifikke værdi af partnerskabet, jamen så kan vi jo sige, at hvad er det, der gør, at sådan et strategisk partnerskab har nogle forretningsfordele, når vi spørger partnerne. Så er det jo, det er et effektivt leverandørengagement. Det er den her avancerede specialisering og differentiering. Det er en organisatorisk integration og tillid. Altså, det er ting, som kan man sige, er med til at sikre, at partneren oplever, at deres egen organisation bliver enhanced, får værditilførsel ved at arbejde sammen med kolleger hos Microsoft. Det giver også en større gennemslagskraft hos Microsoft, oplever partnerne. Og så er det selvfølgelig adgang til udvidet support og fordele, som også er med til at sikre et strategisk partnerskab forretningsfordele. Men hvorfor går Microsoft ind i det? Hvad er det, der set fra Microsofts synspunkt er den store værdi? Når vi spørger igen et par af de lokale partnere i Danmark, Abacion og Civation her, så handler det jo om dels hurtigt, innovativt kunne sætte skub i virksomheden. Så er det også et spørgsmål om, at Microsoft er meget proaktiv i forhold til at ville samarbejde. Og set fra Microsofts synspunkt, så handler det netop om at have en partnerfokuseret forretningsmodel. At det ikke bare er en tilbygning, men at det er en integreret del af den måde, som der drives forretning på. Have en åben tilgang til teknologi og innovation. Have et bredt i sortimentet, der er så stort, at rigtig mange har lyst til at ikke bare både at videresælge, men også skabe services og altså IP omkring det.
så er det selvfølgelig et troværdigt brand og produkter, og så er det faktum, at der er en enorm kundebase, som en virksomhed som Microsoft jo kan gå ud og få fat i ved at arbejde sammen med partnere i alle størrelser og former. Det leder så frem til en konklusion på den her diskussion omkring partnerskaber, altså Microsoft-partnernes økonomiske værdi, den er knyttet til engagement, til investering og til forretningsfokus. Og hvis vi ligesom skal give 4 anbefalinger på vejen her fra det her webinar, så er det investere i det partnerskab, altså Microsoft-partnerskabet. Det er bare, som vi har set i tallene her, det mest rentable, det er, at når man går ind i partnerskabet, så skal man også gå i dybden, altså investere nok i det til, at det faktisk også afkastet kan ses. Udvid Microsoft Cloud-engagementet. Nu har vi set på vækstforventningerne, at det er på cloud-siden, vækstforventningerne, de er bare allerstørst. Så er det udvikle IP. Igen, der er ikke nogen tvivl om, i de tal, som vi ser, den opdeling, vi har lavet mellem altså det videresalg, de servicebaserede partner, og så de IP- eller udviklings- eller softwarebaserede partner, det er her den store gevinst, den største gevinst, den største værditilvækst både ligger og forventes at ligge. Og endelig, jamen så er det at udnytte den position, som Microsoft jo har i markedet. Altså udnytte go-to-market-aktiviteter og muligheden for samsalg. Det er de 4 anbefalinger, som vi kommer med på baggrund af det survey af Microsofts partnerøkosystem, som vi har lavet for Microsoft, og de interview, der hører til, og så vores analyse af det. Så med det, tak fordi I lyttede med.